Hvad hedder du? Jeg hedder Birgit Bente Nielsen. Ja. Hvor længe har du arbejdet på ældrejobben? Et år siden. Hvad laver du på sygeværkstedet? Billerne blandet. Vi får samtidig fra Danfoss hjælp dem med at orientere sig. Ellers så, hvis ikke der er noget særligt ud over det, ikke? Så kan jeg bare sætte strik. Ja. Indtager du aktiviteterne her på emnetoppen? Ja, hvis det var banko. Eller noget andet hyggeligt også, ikke? Så er det med at komme med. Jo, ikke så. Har du hørt om Nettavisen før? Nej, ikke meget. Hvad kunne du tænke dig, at vi skrive om på vores netavis? Det skulle ikke være interessant, men det ved jeg ikke lige, hvad skulle være. Jo, det gør jeg ikke. Det er ikke sådan en idé.